Jeg har været i Hinds og Maurits og købt mig en sommerhat, men jeg synes, den mangler lidt personlig styling, så det vil jeg selv gå i gang med at lave. Så har jeg købt ting til min sommerhat, og jeg har købt nogle lysmanchetter, som jeg har fundet i en genbrugsbutik, og nogle gamle simili-sten. Jeg har klippet en kjole, limstifter og en limpistol skal bruges. Så har jeg fundet hårspænder i Hinds og Maurits med clips og en perle elastikbånd, som jeg vil bruge til hatten, og så en saks. Alternativ til perle kunne man så bruge et andet form for elastikbånd. Men jeg vil vælge at bruge perlerne. Jeg starter lige med at klippe den her brune snor af, der sidder rundt om hatten. Den er ikke så pjattet med. Så tager jeg lige og limer kanten rundt på hele hatten, så jeg er sikker på, at perlebåndet sidder ordentligt fast, så ikke det hopper af. Så det giver den lige sådan forsigtigt rundt her, hele vejen rundt. Så skynder jeg mig lige at sætte den her på. Så lige sikre mig, det er bagsiden her. Så skulle den gerne være god. Så har jeg forestillet mig at bruge de små først. Dem kan man jo så klipse på, hvorhen man nu synes, de lige passer. Jeg vil sætte 4 på af de små blomster her. De store vil jeg så sætte heroppe foran. Der tror jeg så lige, i stedet for at lime dem på, for jeg er ikke sikker på, at det holder, så laver jeg lige et hul i hatten og sætter klipsen ind igennem hullet. Så sidder den fast. Jeg vil gerne have 2 på. Og det samme her med den anden. Så sidder der 2 på. Så tror jeg, det kunne være fint med nogle lysmanchetter. Tager lige blomsten af. Klipper tutten af her. Så må jeg hellere give den lidt med limepistolen. Så jeg er sikker på, at de kan sidde fast. Så tror jeg, tager en af de små til at sætte foran. Sådan, forsigtigt. Og sådan kan man så sætte flere ting på, hvis man synes. Jeg er lidt i tvivl, om jeg egentlig gider at have dem her på. Men det kan være, at det kommer på en anden sommerhat. Men måske en enkelt mere. Godt med lim. Sådan. Færdig er sommerhatten. Jeg fik så lavet min sommerhat færdig, og jeg vil sige, at jeg er rigtig glad for resultatet. Så jeg synes, I skal selv gå ud og finde nogle materialer og i gang med at lave jeres personlige hat.